Ja. Hvorfor er det ikke nok at træne den maksimale ildoptagelse, hvis man vil præstere noget i idræt, der varer for eksempel 90 minutter? Og det er jo det her med, at vi kun kan holde den her maksimale ildoptagelse i meget kort tid, nemlig et par minutter eller sådan. Og den her model, den viser, eller figuren 4.9, den viser sammenhæng mellem relativ belastning, altså nemlig den her maksimale ildoptagelse i procent, og så tidens udmattelse, altså den her arbejdstid. Og så er der en graf, altså grafen viser, at en trænet person og en utrænet person, der viser det, at den trænede person så kan arbejde i længere tid med en høj arbejdsbelastning. Spørgsmål 2. Så er det det her med, at på figur 4.10, der kan vi se, at RQ den øges med når der er højere arbejdsintensitet, og det viser så, at nu højere arbejdsintensiteten er, desto større kulhydratsrespiration er der også i forhold til fedtrespiration, og kroppen den respirerer først fra de her kulhydratslager, som er glukosegenslager, de sidder i musklerne, og når de sådan er brugt op, så går det til leverens glukosegenlager, men der er ikke så mange fra leverens glukosegenslager, og det er også der, at de sender glukose op til hjernen, så det er derfor, at når man har brugt det op, så kan man tit besvime og sådan, fordi at men så er det det der med, at man med udholdenhedstræning, der kan man træne og forbrænde kroppens fedtlager i stedet for, fordi de har simpelthen mange flere, der er mere energi i fedtlagerne, end der er i glukosegenlagerne. Og så spørgsmål 3, det er det her med, at hvad betyder kroppens energilager for længerevarende arbejde, og hvilken generel effekt opnår man ved udholdenhedstræning. Så er det lidt det samme med, at de her energilager, vi har i kroppen, det er de her kulhydratslager, som kroppen jo respirerer fra, og så også fedtstofslagerne. Og når det er et udholdende, altså længerevarende arbejde, der er det, at man nemlig forbrænder for fedtdepoterne, og så når de her kulhydratslager, de løber op, så er det, at man nemlig går hen og kan besvime, fordi at fra leverens glukosegenslager, det sender op til blodet, som jeg fortalte lige for. Og så var det det der med, at når man træner udholdenhed, så øger man respiration. Men figur 4.12, den viser det her gennemsnit af, altså den gennemsnitlige energilager hos et menneske på 70 kilo. Og det er så omregnet energilagerne er omregnet til kalorier. Og per gram fedtstof, der er der 4 kalorier, og så det største energilager, det findes i fedtvævet, som jeg også har sagt før. Og så figur 4.11, det viser, at glukosegenkoncentrationen i muskler under arbejde med de her 75-80% af maksimal iltoptagelse, fordi at man kan ikke komme helt op på 100, når det er sådan, og efter de 90 minutter, så vil de der muskler, de vil blive tømt for glukosegen, tror jeg. Og så det her med, hvorfor der dannes mælkesyre, og hvordan mælkesyres koncentration i blodet bruges til træningssammenhæng. Og der er det her med, at mælkesyren, vi danner egentlig hele tiden mælkesyre i kroppen, men det er bare forskel på, hvor meget, fordi når vi sidder stille, altså når vi er hvile, så er mængden meget, meget lavere, hvorimod at den så stiger rigtig meget, når vi så øger
arbejdsindsatsen eller arbejdsintensiteten. Og faktisk så er det ikke selve mælkesyren, der giver den her træthedsfølelse. Det er nemlig de her kaliumioner. Og så er det mælkesyren det gør, det er, at det faktisk øger mængden af de her kaliumioner. Og derfor så bliver der større ophobning. Og det er der, hvor at den anaerobe tærskel, det er det her med, hvor meget mælkesyre vi kan have i kroppen, uden vi bliver trætte. Altså den maksimale mængde mælkesyre. Og den ligger så på de her 4 mol mælkesyre per liter blod. Og det er det her med, at mængden af mælkesyren i blodet, der kan man ligesom måle stofgiftekonditionen, fordi at med den her udholdenhed, altså det her med, at mælkesyren i blodet, det er god indikator til udholdenhed, fordi udholdenhedstræning, det giver en mindre koncentration af mælkesyre i blodet. Og så er det figur 4.13 viser iltoptagelsen og koncentrationen af mælkesyren her i blodet. Og så skal vi se efter og før træning med nogle grafer. Og så skal vi se, at der er en veltrænet, som er den grønne. Og så, som vi også kan regne ud, så er det jo selvfølgelig for den veltrænede, der går længst tid, inden at mælkesyren den stiger. Ja.